Eller vil du have den på grusen? Skal vi lige se flyet, mens det er helt? Vi ser, hvor fint det er. Og hvis det styrter, så er forklaringen her, der er ingen piloter. Lige at understille. Så, skal vi prøve det derovre fra? Det ved jeg ikke. Jeg holder. Nå, og så prøv du første gang der. Claus, lige en observation, ikke? Hvis du ikke letter hurtigt nok, så er der en sø. Ja, fint. Nå, space. Jeg skal ikke tænke over, det er is. Det er is, ja. Det er endnu bedre let på. Ja. Det er jo glat. Det er rigtigt. Mindre friktion. Ingen modstand. Tror ikke, den kunne lette med, Jacob? I hvert fald noget ekstra på, hvor sindssygt, mand. Er den svær? Nej, den flyver faktisk rigtig lidt. Det var fedt, den kunne lidt. Ja. Jeg tror, den er svær at se på kamera, end den er at flyve. Hvad siger du, ven? Jeg siger, den er svær at se på kamera, end den er at flyve. Ja. Men jeg har den, mand. Jeg kan godt prøve at zoome ind, men nogle gange så forsvinder den. Men jeg prøver lige. Så skal du prøve at filme din lille helikopter også. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Mand. Nej. Jeg har pro til det her. Ui! Det fik jeg lige sagt, så forsvandt den. Det er ikke så stærkt, som jeg regner med. Er det fuld gas? Ja. Hvad motor er det? Det er en 2600 kW. Jeg ved ikke... Hvad med propellen og sådan noget? Windows 35, tror jeg, den hedder. Det er fint nok snart. Ja. Du ved godt, den kan dreje, ikke? Jo. Ja. Jeg skal bare prøve lidt high alpha. Det går okay, når han kommer tættere på os. Ja. Men der er også halerum på. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer på sådan en jet her. Det fungerer meget godt, men du skal passe på, at du ikke får sat den i spil. Altså, du skal i hvert fald have gas på, mens du gør det, ikke? Ja. Ja, den er faktisk ja. Jeg er imponeret. Jeg er imponeret over, at de kunne lidt fra herfra. Ja. Ja, det er fedt.
når vi skal lande her. Jeg tror, vi skal lande på græsset, hva'? Eller hvad? Det kunne faktisk være, at du skulle begynde at prøve at lave en prøvelanding nu, så du ikke står i panikøjeblikket og du ved, mangler batteri, ikke? Lande den på med hjulen eller på græs? Ja, jeg lande den her på... Jeg tror, en runde til med mindre gas, og så er den der. Altså, jeg tror sagtens. Nu ved jeg godt, at jeg mindre gas. Nej. Ja, den slukkede lige for mig der. Det ser så meget godt ud. Den tøver for godt. Ja. Hvis du satser på at spide jordbunken. Ja. Nu skal man lige lære, hvordan den reagerer her. Ja. Helt sikkert. Ellers så Jakob løb ud og gribe den. Nej. I dag på Discovery Channel. Fly med forkortede landingsbaner. Sådan der, smukt. Claus, er du lettet? Det er jo...